Så her anvender vi en eddikesyre, stærk eddikesyre, kalder TCA. Og den anvendes her til behandling af det her ar, der er i panden. Det, der er formålet med behandlingen, det er at lave en lokal skade ned i huden, og dermed ødelægge arret, og samtidig også hjælpe huden med at danne en masse nyt bindevæv, kollagen og elastiske fiber. Og så ved at der bliver dannet en masse bindevæv på den måde, så kan man simpelthen få lukket den her type ar her. Nu er det her ar jo kommet efter en overaktiv talgkirtel, kan man sige. Den kan også anvendes til piercingar, aknear også. Og så skal vi simpelthen lige vente på, at der kommer en reaktion her i huden. Det vil man typisk se med, at der kommer en lille smule frosting. Det kan man lige stille begynde at se her. Sådan en hvidlig kulør af huden. Og det er simpelthen udtryk for, at så sker der den type skade, som vi er ude efter. Måske altså en slags denaturering af huden, fusiner. Og man skal typisk have nogle behandlinger for at få lukket sådan lidt dybere, som den her type her er. I få tilfælde, så kan man nøjes bare med en enkelt behandling, men nogen skal altså have 3 behandlinger typisk. Så behandlingen, den gør ikke ondt. Føles måske lidt ligesom en myre, der bider i huden, men det er meget, meget simpelt og hurtigt overstået. Sådan der. Så, nu skal der ikke gives mere.